Ja. Så nu skal vi se, om der er en mål herinde. Hvor er det? Og jeg skal lige have. Øjeblik. Der er en mål derinde sidst. Hvad? Det skulle jo helst være, lad os nu se. Se, der står en mål. Lige. Der er en mål. Jeg vil lige prøve at se, hvor op den er. Den er kun 260. Se, der står en mål. Lad os se. Man behøver ikke ryge cigaretten, når man ved det her. Nu lige. Så skal man bare lige have lidt kærlighed med en vingsliv og noget. Hvad? Mamma.